Hej og velkommen til denne lille Minecraft video med mig. Jeg er nok bare begyndt på et nyt med et lille facecam på. Bare så I kan se mig dø som en latterlig. Nej, det er faktisk bare lidt fordi jeg tænkte lidt, I kunne. Så kan I også hygge lidt over de der reaktioner jeg kan have. Når jeg indimellem bare er ved at dø, og jeg tænkte min diamond pickaxe er ved at dø. Så hvorfor ikke lige lave en ny en? Og jeg har masser af cobblestone på mig, fordi mine planer for i dag Are I going to the nether? Skal jeg enchant med level 2 eller? Ved du hvad? Jeg venter sgu, jeg kommer tilbage, fordi why not? Jeg skal slide den her vej ned, for at komme over til min portal. My big portal. Jeg kan stadig fikse det der spider-ulykken derovre. Godt, mand. Damn. Jeg skal virkelig have fundet af, hvor... der er lidt rod. Jeg kan også se, hvor meget rod der er på mit skrivebord. Og nej, det er ikke mit facecam, det er ikke mit kamera på min bærbar. Ej, ligesom flinten stiver. Og sådan noget, det er også bare godt at have med sig. Fordi man ved aldrig, hvornår man får brug for det. Det kunne godt være, at der lige kommer en gæst og bare udlægger ens portal. Portal. Men ja. Nej, hvad var det? Det var ikke mit webcam på mit computer, min bærbar, jeg mener. Det er mit GoPro-kamera, som jeg har sådan en lille quick release halløjser, som jeg har sat den på. I stedet for at sådan hænge op på væggen, det er faktisk meget smart. Hvad det lige, jeg skulle hente egentlig? Nej, flinten stiller. Jeg skal bare bruge et stykke. Ja, jeg kan ikke huske, om jeg faktisk har lavet en flinten stiv før. Det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Nope. Så er det, jeg lige kan lave endnu. Altså, jeg kan overbrænde det tårn ned, jeg har brugt så latterlig langt. Det måtte jo ske, det der. Jeg skal lige huske, at min mad med. Jeg lægger den altid af. Hvor gør jeg egentlig det? Den her kiste. Right? Ja. Yeah. Så skal jeg ikke dø i stedet for. Sådan. Fuck man, der er mange mobs. Fuck. Damn. Godt. Sådan der. Godt. Oh my god. Min mus. Så. Going to the nether. Whoa! Jeg skal lige have sikret det for spiders på et tidspunkt det her sted. We need to go deeper. Og det skal jo nok blive sjovt med om det her, så jeg rejer. Nå, jeg overfaldet, så behøver jeg sgu da ikke engang. Jo, jeg behøver stadig timer på, hvornår jeg skal stoppe, men jeg kan se, hvor lang tid jeg filmer. Wow. Ej, jeg skal have sat min render distance længere ned. Den skal jeg bare stå på 9. Igen, det er en fin indslængde, den ikke kommer længere ned, hvis du spørger mig. Sådan. Jeg kan ikke lige høre det. Jeg ved godt, hvor gassen er dernede.
Jeg gør det lækker ind, når jeg er nede i nætter. Åh, det her det er bare god XP. Vi lader så finde ud af, fuck der er henne. Det går også lige mindre om, jeg skal have gjort noget her. Så er det med, at jeg kan lige... bare lige for at få gjort noget lidt sikker her. Sådan. Ej, lækker det ikke så meget mere. Jeg skulle bare lige rendere det hele. I look like a noob when I played. Bleh. Jeg er virkelig netter, det er bare et fedt sted at være, fordi det eneste, jeg faktisk prøver at slå en ihjel hernede, det er Wither Skeletons, Blazes og Ghastes. Men grisemændene, de gør ingenting, det er det der er så fedt. Det er virkelig sådan, de er også bare overalt, hvis de prøver at slå en ihjel. Åh, grises op, jeg mener. Det ville være tragisk, hvis de prøver at nakke en også. Jeg bør have en idé om, hvor... Det er ikke godt, det der. Vil jeg også lige minde om. Jeg står på... 100... Nu laver jeg lige... Jeg gjorde ikke godt til kameraet for. Jeg laver noget med sådan. Damn. Wow. Kom, Gibby. Kom an. Kan vi give dem en batch? Nej. Damn. Så står du også stille, så jeg ikke ramte dig. Come on, return to sender. Nå. Lige meget. Bare lige øje med den gas der. Ved der mere end en i området. Samtidig med det også godt. Jeg får fat på noget kort, fordi det kan skade niveau jeg bruge til... Nogle redstone redstone systemer. Som alligevel til en comparator. Som faktisk er en meget vigtig idé, hvis man vil lave en klok. En redstone clock, som ikke får en spil til at lagge, hvorfor fuck er den der frem? Sådan der. Skal lige have den her frem så. Hvorfor I see. I killed guys. Godt sted til klog. Faktisk en god, godt sted det der med glowstone. Det er en gang over lava, det synes jeg bare fedt. It's the easy. It's going up. We're going up to the nether. Det er en way også godt, hvis man skal lave et par lamper. Det er sgu sæk. Nej. Ja, jeg tænkte det godt. What? Fuck. Så er lige på slag tilbage i den pickaxe der, som ligger dernede. Det er sådan lidt, jeg synes bare, det er en virkelig mærkelig bug, der er egentlig mellem, jeg ved ikke, hvor mange af jer, der kan være ude for den, men virkelig, ja, der er nogen, der er ude for den også. Jeg synes bare, den er mærkelig, men på en måde, så er den også god. Ej, det er det helt. Okay.
Ja, det er sådan lidt, det er virkelig mærkeligt, den vejede. Jeg får lige en ekstra chance til et slag. Ja. It's gone. Åh, jeg er ikke glad for at grave sådan der i nætter. Sådan der. Oh, let's go up. Det er virkelig bare nætter af en sindssyg XP farm. Det der overrasker mig, det er bare, at jeg ikke lægger mere, end jeg gør noget i netter med den. Fordi netter, det er en rimelig krævende del af teksturen i my Minecraft. In mine. My god. My English is so good. Return to center! Oh, my damn. Come on. Where? There! Ay. Damn! No! I'm not gonna get owned by a ghast. Whoa, dude. Whoa. Whoa, dude. Oh, that was it, bro. Slags from Christmas, so high in chunks. Ej, det var tæt på. An epic battle. It's began. Nej! Hvor er jeg? Jeg er egentlig heldig, hvis man tænker over det. Hvis jeg tænker, der er ild, så skal jeg bare ikke prøve på noget, fordi så ved jeg, at jeg er uden i krammer. Wow. Infinite. Wow! Fuck. Oh shit. Oh, damn. No. Take it. Oh, fuck. Jeg skal lige tænke over mig lige her. Jeg skal være kæft for. My god. Åh, hvad er det for et sted, jeg spawner nu? Jeg har fået noget af det, jeg skulle vel gerne vil have. Så, det er sgu meget dejligt. Jeg har set den. Den har bare ikke set mig.
Det er sgu sjovt egentlig. Come and take me, bitch. Fuck, der er ikke mange pigments her. Hvis jeg nok bare slår en af dem, så er jeg bare færdig. Åh, nej, så er det på to return center. Jeg skal virkelig en kylling farm op og køre. Damn, damn, damn. Jeg vil virkelig gerne have indvalgt det her glowstone, men jeg hakker det ikke så længe, der er de der fucking gastes rundt omkring. Jeg kan lige prøve at gå den her vej, så selvom jeg kan komme ned den her vej. Jeg synes virkelig det hvis jeg skal have fat på blazes og noget netherwart. Bare en fucking blaze. Jeg skal bare have fundet en net fortress, så kan jeg lave skal jeg bare få en spawner først og fremmest. Så. Wow, nå, der var ingenting herinde. Jeg er fandme ikke tryg ved at gå her. Kommer en krise, som bare bliver sur på mig ud af ingenting, og så bare nakker mig. Med slagmands lager det ikke noget med damen løber hurtigere her, så jo, så forsvinder den jo også hurtigere. Det var på samme dag. Fuck. Det er det virkelig med liv som indsats. Damn. Og enchanter og det hele. Wow, det er det. High five. Nå, ikke. Hvis jeg prøver at slå en grismand. Wow, den der musik. Rimelig epic. Ja, kan I også godt se, at min mikrofon, at den ikke står foran mig. Den har hængende på et stativ. Det kan jeg faktisk bedre lide. Til at slukke ilden. Stop the fire in there. It's impossible. Der skal lige op der. Jeg kigger ikke lige op af, vel? Nope, det gør jeg ikke. Jeg kigger bare derhen, hvor jeg gerne vil. Damn. Kom faktisk også et rimelig godt sted op, anyway, så. Jeg klager ikke. Der er masser af glowstone lige nu. Jeg bliver virkelig sur, hvis der kommer en gæst.
Hvilket minder om, jeg måske skulle have nogle, tage noget mad, så jeg ikke bare døde. Hvis jeg falder... Ja, hvis jeg bliver skudt af en gas til at falde ned, og så bare et slag til, eller rammer, eller bliver sat i til, så er jeg bare færdig. Den der episke musik der. Sådan, så kan jeg gå ned. Samle alt det der op. Jeg har fundet ud af, hvad jeg skal lave, når jeg kommer tilbage. Eller... Jeg skal lave en smeltningsmaskine. Wow. Den sådan en savner jeg virkelig. Og jeg mener... Det er jo, jeg kan godt finde ud af at lave en fuldautomatisk smeltningsmaskine, ved at den også selv giver kul. Men jeg skal bruge fucking mange hoppers, og den kommer til at fylde virkelig meget. Men igen, hvis man, altså nu ved jeg godt, hvis man spiller Feed the Beast eller Take It. I princippet så er det jo faktisk det samme, bare, det er jo modpacks. Bare menu, Feed the Beast er bare menu og mods, i stedet for Take It, det er ældre mods. Men ja. Let's go in. Wow. Åh, her. Hvis jeg... Så... Åh, jeg skal den her. Åh, så er jeg tilbage på spot igen. Åh. Don't kill me, please. Åh, sådan der. Åh, jeg er stadig ved skræmmende stykke. Sådan der. Nu er jeg faktisk mere eller mindre forbi. Nu må gassen skal også... Nej, det må I faktisk ikke. Bare fjerner lige hvad der... Some serious business right here. Oh no, not that way down. Åh, på en måde er det godt sted, på en måde er det heller ikke godt sted, jeg spawner. I en natter. Og jeg skal virkelig flytte den latterlig langt væk, den portal, hvis jeg skal... Hvis jeg skal, hvad hedder det nu, have nogle intentioner om at flytte den et andet sted. Fordi en stor strækning i den virkelige verden er jo en lille strækning i nether. Sådan lidt sjovt at tænke på. Så jeg kunne... Oh. Og bare rester på kamp her. Damn. Skal bare lige gøre noget først her. Så er jeg sikker på, at det her noget heller ikke bare lige bliver skudt væk under mig. Sådan, så kan jeg gå tilbage. Så... Nej, jeg gider ikke til at tage det ekstra obsidian egentlig. Så... Ja, og tiden passer meget fint, så... Ja. Go out. Fuck, der er mange skeletter! I got some serious business here. Åh nej, jeg tror... Ja, jeg tror faktisk, jeg har... Ja, jeg har faktisk nok glowstone til bare at lave det hele om til blocks. Nej. Hvad? Åh. Okay, lad os... Gør jeg ikke bare lige sådan her hurtigt. Sådan der, så kan vi lige til at køre den her rundt, så bliver det engang 16, så bliver den her bare 4. Ja, sådan der, så har vi 52 glowstone. Hvilket lige minder om, jeg skal op og gøre noget her, for jeg kan ikke holde ud af, at den her den skal være tændt samtidig med, at den tager nok også en del. Damn. Og jeg skal... Wow, stop tiden.
Hvor pisse jeg ser, hvis man skal slukke den sådan her værk. Jeg ved godt, at man også bare kan tage en spand vand for at slukke den, men det er lidt sjovere det her. Sådan der. Fuck en witch. Jeg er smuttet. Jeg skal ikke have noget med dit lort at gøre. Damn. Jeg ved ikke, om jeg går op og chopper min pickaxe, eller... Den står lige derovre, witchen. Jeg vil zoome ind på den, men jeg bruger ikke op til find mere. Det fik det åbenbart til at lægge en af mærkelig grund. Jeg kunne i princippet bare lige gøre sådan der. Gjorde jeg så unbreaking 2. Ja, okay. Fair nok. Det skulle også meget godt have lidt unbreaking. Skal vi stadig have fjernet det der jord deroppe? Det skal egentlig for, at jeg ikke har fået gjort det endnu. Men så vil jeg lægge mig til at sove, og så... I næste episode... Laver jeg min smeltningsmaskine. Og så laver jeg nok, skal også have fundet ud af, hvor jeg skal have min kister, men... Så tak fordi I så med i den her episode her, og så har jeg nok bare herfra at sige, see ya. Over there!